kan jeg overleve 1000 TNT? Bag ved mig er en bunker, som jeg skal være i. Nu er jeg klar til at tænde TNT'et. Men før jeg tænder, skal du derude like videoen. Er du klar? Har du liket? Jeg har taget noget armor på og trækker i håndtaget om 3, 2, 1 og nu. Sådan der. Nu burde det være startet derude. Åh nej, åh nej. Oh my god, overlever jeg? Virker min bunker? Oh my god, det gør den indtil videre. Jeg tror, vi overlevet. Jeg tror, vi overlevet. Jeg skynder mig at hugge ud. Oh my god, vi overlevet. Prøv lige at se en gang. Min bunker virkede. Like videoen og husk at subscribe.